Hej alle sammen, og velkommen til en video her på min kanal i dag. Der har jeg min ven med. Hej. Ja, det er Arthur. Ja, jeg hedder Arthur. Ja, han er her i dag, fordi at i dag, der skal vi create spark candy eller andet. Ja, sådan noget pop rocks eller? Ja, jeg kalder det pop rocks også. Ja, det er sådan noget mærkeligt eller? Ja, men det popper i munden, det synes jeg er sjovt. Mm-hmm. Det er meget fedt. Og mig og Arthur får klippet alt ud. Jeg synes lige, vi skal vise, hvordan jordbæren ser ud. Ja. Sådan her ser appelsin altså ud. Og sådan her ser tutti frutti ud. Og sidst, men ikke med cola. Hvad for noget starter vi med? Jeg synes, vi starter med appelsin. Ja, og det har vi været på. Så her. Nå, så åbner vi vores pop rocks. Har du det? Ja. Jeg kan lige vise jer, hvordan det er. Så ja, det ligner sådan nogle små krystaller-agtige. De popper i munden, det er fucking sjovt. Ja, de popper i munden, det er rimelig sjovt. Nå, er vi klar? Ja. Jeg ved ikke, om I kan høre det her. Men... Nå. Ej, det er meget god. Mm. Altså, smagen, den kan jeg godt lide. Jeg synes, at de popper meget godt. Altså, hvis jeg skulle rate det ud af 10, så ville jeg faktisk nok give den 9. Ja, jeg giver den nok en 8,5. Mm. Det smagte dem godt. Ja. Yeah. Ja. Og jeg synes, at vi tager jordbærsmag nu. Ja, jordbær. Så er det altså jordbærtid. Som sagt, så... Ja, det ligner faktisk bare det andet produkt. Ja. Bum, og er det klar? Altså, der er ingen forskel på den. Ja, det er god. Jeg kan godt lide dem. Altså, jeg tror faktisk bare, jeg giver en 8. Jeg tror også, jeg giver en 8. Jeg kunne faktisk bedre lide dem før. Ja. Jeg synes, vi tager tutti frutti. Ja. Det er altså tutti frutti. Hvad synes du til sidst? Altså, jeg tror virkelig frugelig vand. Og jeg tror, det kommer på en anden plads. Ja. Har I lige like og subscribe? Svært at åbne. Det er ikke nogen med. Mm. Det er godt. En god pop. Mm, jeg kan meget bedre lide deres pop. Altså smagen, meget speciel. Meget speciel smag. Jeg synes faktisk, det bliver 9'er. Mm. 9,5. Hvad er cola? Jeg tror faktisk, den bliver 10 ud af 10. Ja. Nå, er vi klar? Ja. Sikker på, at colaen vinder. Ja, næsten helt sikkert. Ej, det ligner også det andet. Ja, det, altså det ligner fuldstændig det andet, altså sådan. Nå, er vi klar? Ja. Nu. Det lyder som, ja, en cola i blokken. Jeg synes, det popper meget bedre, og smagen er meget speciel. 10 ud af 10. Ja, 10 ud af 10. Det var alt for det, som vi havde i den her video. Håber, at I vil poppe den subscribe-knap. Ja, det var det. Vi ses i den næste!